Hej, jeg er Ronny P. fra Prosop. Jeg har en video-unboxing til jer. Det vi skal kigge på i dag, det er det her kamera fra Sony. Det er et HDR-PR10E. Det er et videokamera med helt op til 30 gange zoom. Og som en ekstra lille overraskelse, så har det en projektor, der sidder her på siden, så du kan optage video direkte og så smide det op på væggen bagefter. Jeg har allerede skåret plastikken op, så vi kan komme hurtigt i gang. Lad os kigge på det. Ja, og hvis vi lige åbner kassen her, så det første vi kan se, som altid det første vi kan se, når vi åbner sådan et kamera fra Sony, det er en masse papir med manualer. Og som jeg også har sagt tidligere, så har jeg folk sådan en tendens til at smide de her manualer, ikke? Og der vil jeg altså lige sige, at hvis man ikke lige sætter sig ind i de mest nødvendige oplysninger omkring det her kamera, så får man altså ikke det maksimale udbytte af det. Der er rigtig mange gode funktioner her i kameraet, som kræver, at du læser det, de her manualer. I hvert fald lige skimmer dem igennem for de vigtigste funktioner. Så tag og gør det. Dem lægger vi til side nu. Det er ikke noget, vi skal bruge tid på her. Det næste, der sådan kommer op af kassen, jeg satte på den ende af, det er en fjernbetjening. Den var der. Sådan ser den ud. Så hvis du har kameraet stående på en fod, eller et eller andet, ligesom jeg har nu for eksempel, så kan du starte og stoppe optagelse, du kan zoome ind og ud, og den er faktisk rigtig handy her. Så den følger med. Så har vi et strømkabel, ganske almindeligt. En strømforsyning. Det er også ganske almindeligt at følge sådan en med. Det er en Sony standard strømforsyning til videokamera. Hvis du har sådan en foran. Der har vi et en AV-udgang. Sådan der. Der er en videoudgang, og så en højre-venstre lydudgang. God gammeldags lyd i analog kvalitet. Så har vi et USB-forlænger. Den kommer jeg lige tilbage til. Og så har vi selvfølgelig det, der driver det hele. Et batteri. Sådan ser det ud. Hvis vi dykker lidt længere ned i kassen, så finder vi endnu et kabel. Det her ligner rigtig meget et RGB-kabel. Det er det også. Sådan, til flotte billeder stadig i analog. I den her lille pose gemmer der så selve kameraet. Og det har vi her, der sidder selvfølgelig en masse ting fast på det her. Der er blandt andet sådan en lille klistermærke, hvor der står built-in projector. Og det må mest være til demo, for jeg tror, hvis du køber sådan en kamera her, så ved du godt, at der sidder en projector i. Og det er også det første, vi lægger mærke til, når vi kigger på kameraet her på siden. Det er den lille projektor, der gemmer sig herinde bagved. Herudover så er der ikke så meget nyt. Grunden til, at jeg lige vil vende tilbage til den her det USB-forlænger, det er, at der sidder et lille bitte USB-stik her indbygget i håndledstøtten. Og det er jo selvfølgelig ikke særlig langt, så medmindre du har kameraet til at stå helt andet ved siden af din PC, så skal du have en forlænger på. Men rigtig smart, altid handy. Så har vi en lille port her, hvor der gemmer sig strømstikket som fra strømforsyningen herovre. Og så AV-udgangen, som passer til enten komponentkablet eller coax-kablet. Altså lyder composite-kablet her selvfølgelig. Ovenpå har vi knapperne mode, der, hvor du kan vælge hvilken tilstand kamera skal være i. En fotoknap. Kameraet kan også tage billeder i ca. 3,3 megapixel. Og så zoom-knappen. Bagved her har vi plads til batteriet, og vi har optag-knappen. Start og stop optagelse. Og så er der faktisk en lille knap, der gemmer sig herude i siden. Ovenpå, den kan I se der. Den kan skydes frem og tilbage, og det er fokusknappen for projektoren. Rigtig smart, den lige sidder der. Herinde har vi en touchskærm. Så har vi også en knap, der aktiverer projektoren, og en play-knap og en power-knap. Herinde bagved er der en udgang til en mikrofon, eller til et headset. Her har vi indgang til en mikrofon. Så har vi et mini-HDMI-stik udgang, og så har vi en data-udgang. Sådan er det. Det er jo sådan, at det her kamera har, som vi ser her ovenpå, 42 gange
zoom. Og det er så inklusive den digitale zoom. Der er altså 30 gange optisk zoom på kameraet, så der er sammen med den hvide vinkel, der sidder i, så er der mulighed for at komme rigtig tæt på motivet. Og vi kan lige prøve at sætte batteriet i for at få en fornemmelse af, hvordan det ser ud. Sådan der. Og altså, vi har, det føles rigtig godt i hånden, og det vægtfordelingen føles rigtig god. Det er meget let kamera. Nogle af dem, jeg har snakket med tidligere, synes, det er en smule let, og det er det også. Det føles ret let i hånden. Men der kan man sige, hvis man er mere til det tunge ting, der føles som om det er græs, så falder det lidt bagud på det punkt, men det gør så også, at det er lettere at stå med, og du kan komme til at stå i nogle lidt unaturlige situationer, nogle gange positioner, og der er det altså lettere at have med end et tungere kamera, det siger sig selv. Så jeg prøver at trykke lidt på det her. Der er selvfølgelig en guide, som du løber med som det første, som skal indstille tiden og så videre. Yes. Og grund til, at jeg egentlig ville tænde det var, at jeg ville prøve at se, om jeg kunne få gang i projektoren her. Og den kan jeg så ikke tænde, fordi batteristyrken er lav. Men det var noget også mest af ren nysgerrighed. Så, det var det. Jeg giver kameraet videre til en af mine kollegaer, som har tænkt sig at tage det med hjem og prøve det. Og så giver han en anmeldelse af det senere hen på, som I kan finde på vores hjemmeside under produktsiden. Så sådan her ser det ud. Ja, det var så min unboxing af det her Sony HDR PJ10E, hed det. Jeg skulle lige kigge på min notat. Hvis du har lyst til at vide mere om det her kamera, så kan du se det inde på vores hjemmeside. Der følger link med videoen. Og der kan du selvfølgelig også finde de opdaterede priser. Så tak fordi I kiggede med den her gang. Hej.